Jeg vil så fortælle noget om en øvelse, vi har lavet tidligere, som hedder enzymkinetik. Og der fik vi så formålet ved den øvelse, det var, at vi skulle undersøge reaktionshastigheden af en enzymkatalyseret reaktion med og uden tilsat enzym. Derudover så vil vi gerne finde ud af, hvilken effekt substratkoncentrationen har på en enzymkatalyseret reaktion, især på reaktionshastigheden. Og til sidst vil vi så finde ud af inhibitors effekt på en enzymkatalyseret reaktion. Mens jeg forklarer det her, så vil jeg bruge nogle forkortelser. Jeg vil bruge TB, der står for trisbuffer. NPP står for paranitrofenylfosfat, det er et substrat i den her sammenhæng. ALP, det står for alkalisk fosfatase, og i den her sammenhæng, det er et enzym. Og så vil vi bruge EDTA, den kommer jeg ind på senere. Så det første, det vi vil gerne gøre, det var, at vi vil se, hvordan påvirkes reaktionshastigheden med tilsat enzym og uden tilsat enzym. Så det vi først gjorde, det var, at vi tog en kyvette, som er sådan en lille fladbundet beholder. Og deri der puttede vi noget trisbuffer og noget substrat, altså paranitrofenylfosfat. Det satte vi så ind i et spektrofotometer. Det bliver lige tegnet sådan her. Og her er opløsningen. Et spektrofotometer, det virker sådan, at der er en lille slags lampe herinde, som sidder og skyder lys ind gennem den her opløsning, vi har, hvor der sidder en detektor herover og optager det lys, der kommer ind. På den måde så kan man så se, at man kan måle det, der hedder absorbans, altså hvor meget lys bliver absorberet af vores kyvette her, af opløsningen i kyvetten. Og på den måde så kan vi så se, hvor meget, altså det kan man se på, hvor meget lys der egentlig kommer tilbage til den her detektor her. Efter vi har sat det ned i her, så tilsætter vi ALP, altså vores enzym, og det får vi så en masse data om, jeg vil forklare lige om lidt. Men først, så det her det kommer nærmest til at virke som et kontrolforsøg igennem resten af øvelsen her. Nu har vi så prøvet det med enzym, så vil vi se, hvad sker det så, er der en forskel, hvis vi gør det uden enzym. Så igen har vi vores trisbuffer, og vi har vores substrat her. Men den her gang, så det vi gør, det er, at vi rent faktisk bare vi sætter den ned i spektrofotometeret, men i stedet for at tilsætte ALP, så tilsætter vi mere substrat. Så nu har vi ikke enzym til stede der. Det kan vi så prøve at få en masse data fra, og hvis vi sammenligner de to, så kommer de ind på en kurve, det ser sådan her ud. Herhen af, der har vi tid i sekunder, fordi vi tog nemlig tid, mens vi målte det her. Mens vi opfangede dataen, så tog vi tid på, hvor stor er absorbansen med tiden. Så det vil sige, at vi har absorbansen her, den havde vi sat til 410, fordi det er en bølgelængde, som det her enzym det virker godt ved. Så hvis vi kigger på den første her, hvor vi tilsætter ALP, lad os kalde den for A, og den anden for B. Hvis vi kigger på A her, så fik vi en kode, der så nogenlunde sådan her ud. Altså A. Men hvis vi, det var den, hvor vi havde tilsat enzym. Hvis vi så kigger på B her, hvor vi ikke har tilsat enzym, så er den sådan cirka sådan her ud. Det vil sige, at der er meget, meget stor forskel på, om vi tilsætter enzym eller ikke tilsætter. Altså, der er næsten ingen absorbans, fordi grund til, at man kan godt undersøge, hvorfor er det, at absorbansen har noget at sige her på de her kurver. Og absorbansen, det betyder bare, at produktet, altså enzymet, det er en hydrolase. ALP, det er en hydrolase. Den spalter enzymet, og den spalter ikke enzymet, den spalter substrat. Og det produkt, vi så får ud, det absorberer mere lys, end selve substratet gør. Så jo mere produkt der er, jo mere absorberer det. Så derfor skal vi se, at absorbansen stiger, jo mere substrat der bliver omdannet til produkt. Hernede så er der næsten ingen substrat, der bliver omdannet til produkt, og af den grund så er det selvfølgelig ikke særlig meget lys, der bliver absorberet. Så i en anden del af den her øvelse her, så skulle vi så prøve at se, hvilken effekt har substratkoncentrationen på reaktionshastigheden. Så det vi gjorde, det var igen, vi tog en kyvette, og så puttede vi noget trisbuffer i, og igen noget substrat i. Og det gjorde vi så 8 gange, men hver eneste gang vi gjorde det, så havde vi samme volumen, men vi havde forskellige koncentrationer. Så nogle gange havde vi lidt mere trisbuffer, nogle gange havde vi lidt mere substrat,
Og det endte så med, at vi havde 8 forskellige substratkoncentrationer, som vi kunne bruge i den her øvelse. Igen, det tog vi igennem et spektrofotometer. Og det fik vi så en masse data fra. Og det data, det kunne vi så sætte ind i Michaelis-Menten-kurven, hvor vi havde... den blev ikke sendt lige. Vi kunne sætte den ind i Michaelis-Menten-kurven, hvor vi havde substratkoncentrationen hen ad x-aksen. Og så havde vi reaktionshastigheden op ad y-aksen, og den svares i absorbans til 410 i minuttet. Det er bare et fint udtryk for reaktionshastigheden. Og der fik vi så den her sammenhæng frem, hvilket jo præcis er, hvad vi lige har forklaret, at det er Michaelis-Menten-kurven, så vi kan se Vmax heroppe, halv Vmax her og Km hernede. Jeg kan lige prøve at indtegne. Så vi har Vmax her, så har vi halv Vmax cirka her, og så har vi Km her. Ja. Og det vi så kunne bruge det til, det var, at vi kunne udregne de her specifikke værdier til Vmax og halv Vmax, eller ikke halv Vmax selvfølgelig, men af Km. Og vi fik så Km til at være 310,71. Og så fik vi Vmax til at være 25,5. Det er ikke særlig smukt sådan her. Og vi kan så omforme det her data, vi har, ind i et Lineweaver breadplot, hvis vi vil. Så vi har den her. Men så hen ad aksen, så har vi nu 1 over substratkoncentration. Og heroppe så har vi 1 over V0. Og der fik vi så, med vores data, så fik vi en linje, der så sådan her ud. Og den igen, så kunne vi bekræfte, at Km og Vmax, det var de her tal. Så det vi så kan finde ud af, det er, at substratkoncentrationen har en stor betydning for reaktionshastigheden af en enzymkatalyseret reaktion. Og jo højere substratkoncentration, jo højere hastighed op til Vmax, fordi som vi sagde, ved Vmax, så har alle enzymerne noget at lave på alle tidspunkter, og de får hele tiden nye substrater ind, hver gang de er færdige. Og så nytter det ikke at hælde flere enzymer i, flere substrater i, fordi enzymerne de er på overarbejde. Og i den sidste del af forsøget, så vil vi så undersøge, hvilken effekt EDTA det har på vores alkaliske fosfatase, altså vores enzym. Og det specielle ved EDTA, det er, at den binder divalente metalioner, f.eks. zink. Og nu er det sådan, at der er zink i alkalisk fosfatase som en kofaktor. Og det vil altså sige, fordi den her EDTA binder rigtig, rigtig stærkt til de her metalioner, så har det mulighed for simpelthen at bare stjæle zinkionerne fra vores alkaliske fosfatase, altså vores enzym, hvilket gør, at enzymet ikke virker, som det burde, og virker rigtig, rigtig dårligt. Så det vi gjorde, at vi havde en kyvette med noget tris, buffer og noget substrat, og så puttede vi også noget, EDTA i. Og der tilsatte vi så vores enzym, ALP, og det lod vi så stå i 10 minutter. Efter de 10 minutter, så satte vi det igen i et spektrofotometer. Og der fik vi så en kurve, der så nogenlunde sådan her ud. Så det vil sige, at der sker ingenting overhovedet. Igen har vi herudaf tiden i sekunder. Og heroppe så har vi så absorbansen i A410 absorption, undskyld. Hvis vi nu kalder den her C for eksempel, så kan vi sammenligne den med vores kontrolforsøg A'eren, hvor vi havde tilsat enzymet, som så sådan her ud. Så vi kan se, at der er kæmpe forskel. Altså det er egentlig det samme, som der er i. Undtagen lige her, der har vi puttet en EDTA i. Den har simpelthen en inhiberende effekt på enzymet ALP, og derfor så er det også det, vi kalder en inhibitor. Vi kan altså aldrig konkludere, at reaktionshastigheden af en enzymkatalyseret reaktion
er højere med tilsat enzym end uden, som vi viste i det første forsøg. Derudover så ved vi nu, at reaktionshastigheden af en enzymkatalytiseret reaktion stiger sammen, eller når substratkoncentrationen stiger, indtil Vmax nået. Så ved vi også, at EDTA har en inhiberende effekt på enzymet ALP, altså alkalisk fosfatase, hvilket nedsætter reaktionshastigheden betydeligt, fordi det går ind og stjæler de her zinkioner.